I dag er det den 10. december, så lad os åbne endnu en låge i vores Disney Junior julekalender. Og hip, hip. Kong Vinter, det er den næststørste snemand, jeg har set. Du store, den snemand er så stor, at vi ikke kan komme udenom den. Og Fedtmule Anders sidder fast på den anden side. Halløj! Fedtmule! Anders! Har I godt, I to? Vi har haft det, Luder! Åh, du Mille, hvordan skal vi nå frem til Fedtmule Anders, så vi kan redde dem? Ruh, ruh! Det er en mægtig idé, Pluto. Vi kan grave os igennem snemanden. Du store, det kommer til at tage en evighed. Måske kan en musketing hjælpe os her. Ja, ja. Kom, så siger vi. Nå da, vi har kun den mystiske musketing tilbage. Kom, så kalder vi. Mystiske musketing! Mystiske musketing! Hvad er dagens mystiske musketing? En spand! Tror du, den kan hjælpe os med at samle sneen sammen og grave en tunnel gennem snemanden? Ja, det kan du tro! Nu har vi brugt alle vores musketing! Det kører for os! Okay, redningshøj. Hjælp Pluto med at grave. Hold spanden frem. Og grav. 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 Oh, hej dog, Pluto. Nu kom du igennem. Bye. Hurra for redningshunden Pluto! Dog, flot reddet, min ven! Lad os nu varme os med lidt af Minis varme chokolade med skumfiduser. Så var det godt, jeg tog min rejsekopper med mig. Undskyld. Min tæer og jeg fik vist lige varmen der. Se med igen i morgen, for der åbner vi nemlig den næste låge i vores Disney Junior julekalender.